til sæson 2 af Sigurds Slimet Hjørne. Er det slimet? Det er slimet. Og ja, nu er det jo sæson 2 næste år. Altså, eller år nummer 2. Ja. og vores Slimet Hjørne, det er lige nu låst. Så vi starter lige den her sæson ud med en improviseret episode, hvor vi ikke har vores slimede hjørne, hvor vi bruger et lidt anderledes hjørne, som ikke rigtig er et hjørne, fordi det er over jorden. Hjørner skal være nede under jorden, hvis de er slimet. Så det er et hjørne, men det er ikke slimet. Nå, men altså, velkommen til episode 1 af sæson 2 af Sigurds Slimede Hjørne. Og i dag, der har vi ikke rigtig nogen planer, men vi skal nok finde på noget, ikke? Sådan er det altid, det er det uventet. Ja. Det er sådan set ikke noget imod. Jeg har faktisk allerede et indslag nu. Som I nok kunne se i introen, så er der der nævnes en moselig. Og så kommer jeg lige til at tænke på... Gravballemanden. Og så tænker jeg derude, hvor mange af jer har egentlig set Gravballemanden? Det må jeg godt skrive ned i kommentarfelterne. Fordi Gravballemanden, han var på nogen måde Berles forløber. Han var også martyr. Han blev også smidt i en Nå, men andre gode indslag. Det var virkelig godt indslag der. Det må du nok sige. Det var virkelig godt. Ja, men vi har også en, der ikke plejer at være så meget med, Skånes Ditomi, eller Lisbeth Sørensen, som han også har været kaldt på vores streams før, som plejer at være kameramand eller backstage-mand. Han er nu Berle Munk, fordi vi ikke rigtig har så højt staff lige nu. Nå, det næste vi kunne snakke om, det var vores, en ting vi gør her på kanalen, det er at vi altid har nogle projekter kørende. Selvfølgelig. Og vi har blandt andet haft nogle projekter i gang, hvor vi har lavet iste med hvad skal vi kalde det, en ny smag. Ja, lad os kalde det sådan. Og så har det vi kan lavet vi må ikke uddybe. Nej. Og så har vi lavet et landskab, et nissesukkerlandskab i vores skab, hvor vi blandt andet brugte 1 kilo brun farin, sådan et har du et billede af det? En kagemix. Jeg har et billede af et brun farin, kan du lige tage over imens? Ja, og det der skete, det var, at vi fyldte et skab op med 1 kilo brun farin ned i bunden og stampede det fast. Så der lå sådan en god bund af brun farin. Og dagen efter, så gik vi også rundt og puttede. Ja, der kan I se, hvordan det ser ud. Det er 1 kilo brun farin derinde der. Du har ikke nogen med flere ting i? Nej, jeg tog kun et billede. Men så dagen efter, så puttede vi også en hel pandekagemix og en masse chokoladestykker og 3 pakker dessertchokolade udover. Så det var sådan her tykt af. Og noget Marabou. Ja, chokolade. Præcis. Det var dyrt. Men heldigvis var det var ting, vi havde fundet i en skraldespand, så det var også gratis. Men det der skete, det var, kan du ikke lige forklare, hvad der så skete? Jo, men det der skete, det var, at vi havde ligesom gået der, den første aften, vi begyndte på det, der, hvor vi havde lagt det der kilo brun farin ind, der havde vi så, det var om aftenen, vi gjorde det, hvor vi var taget på skolen og gjort det, og der var så ikke noget galt med det, fordi der var hverken pedeller, lærere eller elever, så der var ikke nogen chance for at blive opdaget. Ingenting. Så vi havde lagt det der kilo brun farin ind, og alt var godt, og vi havde planlagt at fortsætte næste dag. Ja. Det gjorde vi så. Så vi fortsatte, hvad var det, den torsdag sidste uge? Jo. Ja, torsdag sidste uge, der lavede vi videre på det. Ja, onsdag. Og der puttede vi så chokolade, kagemix, Marabou-plader og alt muligt ind i. Og det var sådan set også fint nok. Vi startede med ikke at blive opdaget. Så gik vi en tur ned i Rema, og så kom vi tilbage igen. Og så fik vi at vide, at vi var blevet opdaget, og vores pedel, Lars, han havde fundet, og så gik vi ud i panik og begyndte at han var ikke glad. Ej, Lars han var ikke så glad, fordi jeg tror, han troede, at der brugte det skab, vi havde fyldt op, men det var der så ikke. Nej. Så vi spurgte jo ligesom ned og fortalte, at det er bare sådan, så det er lige nu. Og fortalte, at det var os, der havde gjort det, og vi også ryddede det op, og så ryddede vi det op, og så var der egentlig ikke mere i det. Nej. Men vi kunne godt have fortsat vores nisselandskab og lavet om det i dag, men vi blev optaget. Det sådan var det jo. Den slags sker også, når man har eksperimenter kørende. Så det kan man jo ikke undgå. Og det jeg tænkte, det var, da vi havde gjort det, så tænkte jeg, at vi må lave det igen. Ja. Og det tænker jeg, at vi må få gjort. Ja, måske vi har allerede udtænkt en plan, det er lidt en hemmelighed lige nu, på hvordan vi kunne gøre det lidt mere sikkert. Det er det. Ja, fordi det vi gjorde, det var, at vi gjorde det i et åbent skab, altså et skab, så ikke var lukket. Så alle kunne bare gå ind og se det. Præcis. Men I kan godt regne med flere spændende projekter i fremtiden, med endnu mere slimethed og endnu mere sukker. Næste gang skal vi nok filme det og lægge det ud på kanalen, til vores få seere kan nyde det. Så er der jo manageren. Hvad kan man sige om ham? Han er jo ikke med i det her afsnit her. Nej, desværre. Fordi at manageren han er ude og besøge noget, der hedder Powerlab med sin klasse. Manageren han er jo føreren i sin klasse. På alle måder. Men ja, i dag er han ikke til stede, så vi kunne ikke have ham med, desværre. Men vi lover selvfølgelig også flere afsnit med manageren i fremtiden, hvis han har lyst, og hvis han har tid.
Ja. Så det er altid det, vi håber også, I kan lide manageren derude på kanalen, fordi vi nyder at være i selskab med manageren. Det er det. Det gør vi i den grad. Ja. Og hvad er der egentlig mere at sige? Jo, altså kan du ikke finde en afsnit i Berlebibelen, som vi kan læse over prædiken ud fra i den her prædiken her? Nu er det jo noget tid siden, vi sidste holdt prædiken, altså det var før sommerferien. Det er lang tid siden efterhånden. Det går jo nok, så det er godt, vi kommer igen. Altså vi har tænkt på et afsnit her, som er et comeback med noget spark i, med noget gås i. Det er simpelthen det afsnit, der omhandler Berle Heslund og den hellige Kano. Den gang, hvor historien om den hellige Kano og Berle fandt sted. Den vil jeg så før nu. Okay. Berle Heslund og den hellige Kano. Men så tog Berle Heslund endnu en gang ned til menneskerne på jorden, for han ville ødelægge en helt bestemt kano. Han rullede ned ad de bakker, han skulle forbi, da dette var den nemmeste metode at komme frem på. På vejen ned til den sø, hvor kanonen lå, kastede han en hellig banan ned i vandet. Det gjorde han for at hjælpe ænderne, og disse dyr blev af denne grund meget fjollet og glade. Derefter stødte Berle Heslund på en gammel lidende mand. Han tilbød manden sin madkasse, og Berle Heslund sagde, vil du have min madkasse? Der er mælkesnitter i. Og mælkesnitter, de hitter, sagde Berle. Manden tog imod Berle Heslunds ydmyge almisse, og for den dag fulgte fansen hans eksempel og gav mælkesnitter til de fattige samt en hellig drik iste, hvilket vil blive forklaret i et senere kapitel. Tilbage til den hellige Kano. Gud havde sagt, at det var nødvendigt for Berle Heslund at ødelægge denne kano. Berle Heslund samlede den betonklods, der holdt snoren, så båden ikke ville sejle op. Derefter tyrede han den ned i båden, og hjørnet af stenen borede et hul i kanons bund. Derefter sank kanonen. Den så sådan her ud. Kanon. Ja. Folk inde på søens bred jublede over denne store gerning, og alle menneskerne klappede højlydt af Berle Heslund. Berle Heslund havde igen udført en fantastisk gerning på jorden, og det havde han selvfølgelig gjort helt og aldeles fejlfrit. Derefter gik Berle Heslund over til kanoklubben og forsøgte at skrive koden. Det lykkedes dog ikke, og så snakkede Berle Heslund lidt til overvågningskameraet. Berle Heslund var lige ved at stige op til Gud igen, da han så noget. Det var en kæmpe stor flok mennesker, der kom løbende mod ham. Det var nemlig deres kano, som Berle Heslund havde ødelagt. Og derfor var de enormt sure på ham, og de ville forsøge at fange ham. Men Berle Heslund så dette og råbte gas, gas, gas. Og så var Berle Heslund ude af syne, endda inden menneskerne kunne nå at tælle til 1. Og så steg Berle Heslund atter op til Gud i himlen, for han havde igen gjort en fantastisk gerning. Og selv Gud roste Berle Heslund meget, for Gud var meget tilfreds med alt Berle Heslunds hårde arbejde. Men hvorfor havde Berle Heslund overhovedet gjort dette i første omgang? Disciplene debatterede længe om dette, og om de mange forskellige fortolkninger af denne hændelse. Til sidst kom de ydmyge fans til den guddommelige konklusion, at Berle Heslund havde gjort dette for at vise dem, at man aldrig altså nu var der lige en teknisk fejl, så nu må vi lige fortsætte. Men det I hørte, det var jo hele fortællingen om Berle. Og han gjorde det, disciplen de endte med at finde frem til, at han gjorde det, fordi han ville vise, at man ikke skulle følge nogen ud over ham, gnisten og Gud. Og Lisbeth Sørensen, han var der jo faktisk. Han var øjenvidne, så nu vil han gerne lige forklare lidt om, hvad der skete og hvordan det var og så videre. Jo, men vi er nede ved havnen. Vi er nede ved havnen, ved vandet, og så ser vi de her kanoer med sådan en form for et tæppe over dem, spændt ud over kanoen. Det er simpelthen de her kanoer, man kan sove i. Og det synes Berle Heslund er lidt fjollet, fordi der ligger folk og sover i dem. Og så er der en åben kano, han ser, der ligger ved bredden. Så tager han simpelthen den her betonklods og kaster den ned i kanoen. Først ser det ikke ud til, at det har gjort nogen skade, men senere kan man se, at der er vand, der begynder at komme ind i vand, der kommer ind i bunden af kanonen her. Yes. Ja, altså det var jo en rigtig god historie. Det var en god dag dengang, og Berle han har jo gjort mange andre gerninger, men det var lige den, vi ville fokusere på i det her afsnit. Så hvad er jeres fortolkning af, hvorfor tror I, han gjorde det her? Ja, jeg tror, at Berle han gjorde det her, fordi at i historien, det glemte skulle jeg fortælle, at Berle han også giver en madkasse fyldt med mælkesnitter til en mand. Og det er jo, mælkesnitten er jo noget, der har en stor værdi for Berle.
Og med de fleste mennesker, så er noget, når et menneske har noget, der, som har stor værdi for dem, så giver de det jo ikke bare væk. Men det gør Berle, fordi han er messias, og fordi han udviser næstekærlighed til sine medtroende. Så jeg tror, at det her eventyr, eller det her kapitel, handler om at udvise næstekærlighed, selvom du har noget, du holder meget af. Hvad med dig, Lisbeth? Jeg er egentlig enig med... Jeg er enig. Der er ikke så meget andet at sige overfra. Det er godt. Det var dig, dog. Ja, men altså, jeg tror egentlig også, jeg er enig. Jeg er enig med jer. Det er en god fortolkning. Forleden her, så var jeg på TikTok, og så jeg et meme. Og det meme, det var et engelsk meme, ikke? Og der stod her, der stod caption, det var sådan noget med, hey bro, we need to start a podcast. Me and bro after we start a podcast. Og så er der nogle folk, der bliver arresteret af FBI, ikke? Så kom jeg til at tænke på, at vi er også i gang med en podcast. Men vi er endnu ikke blevet arresteret, ikke af FBI, men det er 6. afsnit. Vi er ikke blevet arresteret af PET, så vi tænker, at det kan ikke vare særlig længe, før de kommer, fordi vi fortæller for mange sandheder. Og derfor har vi lavet et donor-goal, så man kan donere til en flybillet til Bali, så vi kan komme væk i en sagsvar. Og det gør man ved at skrive til os på mailadressen, og så sender vi vores mobile PS, og så sender I penge til os. Og vi har også lavet en GoFundMe-profil, hvor man kan sende penge til vores... Det er fordi, vi skal jo have noget mad med på turen, så vi ikke sulter i Bali. Så vi har lavet en GoFundMe, hvor man kan donere til Annefedt og Annesteg. Og ål. Så ja, det er faktisk også en vigtig ting. Ja. Vi skal med. Det er meget vigtigt. Det er, at vi har snakket om her på kanalen og starte et åleopdræt. Fordi at... fordi vi synes, at det kunne være en smart måde både at have en stabil indkomst på og skabe noget økonomisk sikkerhed, men også bare fordi, at ål, det er jo et genialt kreatur. Så vi synes, at det var en god idé at starte et åleopdræt. Og hvis I synes om den idé, så skriv det lige ned i kommentarerne. Fordi så I må gerne sende os jeres ål, hvis I har nogen. Præcis. Så vil vi gerne opdrætte dem, og så giver vi jer tilbage. I kan godt investere. Vi laver et aktieselskab, hvis det går. Ja. Og hvad kan vi bruge de her ål til? Der er jo masser, man kan spise dem, man kan lave ålevin, man kan alt muligt. Så der er meget at bruge dem til. Ja. Og apropos ål, de lever i vand. Så apropos vand. Ål som værktøj. Så apropos vand. Så kan vi til at tænke på en herlig vise, som vi stødte på i går og i forgårs, tror jeg det var. Ja. Sang om Skipper Bent. Ja. Så skal vi ikke lige hurtigt synge? Jo, og vi kan også lige, skal vi prøve at se om, spille den, og så høre om der er nogen, der kender den? Ja, lad os gøre det. Skal jeg finde den frem? Ja, jeg har den. Jeg kan også finde den her. Nej, jeg har den. Skipper Bent handler jo om den her kaptajn. Nej, Skipper. Ja, Skipper. Det samme. Ja. Skipper, som hedder Bent, som er på en færd, hvor han kommer ud for nogle ting. Blandt andet bliver ramt af en meteor og sådan lidt forskelligt. Så den vil vi lige spille. Skal jeg spille den? Jamen, jeg har den. Okay, du spiller den bare. Ja. Og det er skud ud til Jep SC, som har lavet den her video. Så den er så... Vi spiller kun første afsnit, fordi ellers så bliver der sagt nogle ting, som ikke rigtig, som kan demonetisere vores video. Er du klar? Ja. Det kommer her. Det var altså Skipper Bent. Ja, man kan ikke se det. Nej, man kan ikke se det. Ja, men det var en banger-sang. Så vi tænkte, at vi ville gøre lidt som Skipper Bent. Og et lille skibsforlis uden for en mønspind. Præcis, vi vil ligesom markere os. Ja. Altså, I ved, sådan, så vi heller aldrig bliver glemt ligesom Skipper Bent. Ja. Så det er simpelthen målet. Ja. I kan også donere til os til et andet projekt. Det er der, vi vil gerne rejse en totempæl ud i Rode Skov. Så doner til totempælen nede i... Du kan skrive dit navn på totempælen, hvis du donerer over 100 kroner. Alle, okay, skal vi lige lave sådan her? Ja. Alle, der donerer, skal skrive ned i kommentaren, hvis de har doneret. Og så skal de lige skrive deres navn, og så får man sætte sit navn på totempælen, hvis man har doneret. Ja. Har vi mere content? Det har vi jo. Vi har altid mere content. Det er godt. Ja, fordi der er jo så meget at snakke om.
altså, en anden ting, som der er sket her på det sidste, nej, det er måske ikke noget, vi kan snakke om her på kanalen. Men vi har snakket om måske at lave noget politisk kommentering. Ja, der sker jo rigtig meget i verden. Der sker jo meget i verden. Vi har tænkt os at lave noget politisk kommentering måske på et tidspunkt, men der går nok lige et par dage eller uger for at lave det. Der skal arbejdes lidt mere end de her lidt useriøse podcasts, så at sige. Selvom de her podcasts, de spreder sandheden meget. Men det er jo useriøsiteten, der giver et kick til Berle, det er derfor, vi gør det her. Præcis, det var godt tænkt. Ja. Er der andre ting? Jo, altså Berlekirken er jo stadigvæk ødelagt, den har vi ikke fået fikset endnu. Det kunne være, at vi en dag skulle lave en update-video, hvor vi tog det ud. Ja, det jeg tænkte, det var også, at vi kunne tage op nordpå, måske til Sverige eller et eller andet. Og bygge en ny Berlekirke deroppe, hvor den ikke bliver fundet eller et eller andet. Det kan vi jo lige se på. Ja. Og så lave en special. Og vi skal jo også snart til Tønder. Præcis. Det kunne vi måske også filme og lægge ud på kanalen. Ja. En Tønder-tur, hvor jeg tænker, vi skal havle en masse sodavand. Ja, 100%. Ja, så det tænker jeg, at vi kunne gøre. Det kunne da være meget sjovt. Vi genskaber den fede video, som Berle lavede i sin tid, hvor han tog til Lalandia og vloggede det. Den laver vi bare med Flækgaard. Ja, der er også meget fedt at finde i Flækgaard. Flækgaard er jo en god butik, hvor man kan købe meget billig sodavand. Så billig. Men jeg tror, vi er ved at løbe lidt tør for tid og content. nej, lad os lige se. Er der nogen andre, der har et indslag? Går ind i Hardware? Nej, det har jeg ikke lige nu. Hvad med, vi kan snakke om den nye Fortnite, der er kommet? Nå ja. Ja. Hvad synes Hvad er der at sige om det? Det er jo OG Fortnite, der er kommet igen. Det er det gamle, der er kommet, der er blevet moderne. Vi rammer Brighton over det. Præcis. Nå, dog, det tror jeg. Det er meget varmt. Skal vi til at afslutte afsnittet? Men altså, velkommen til sæson 2 af Sigurds Lille Hjørne. Ja. Forhåbentlig så har vi fundet os et bedre hjørne til afsnit 2 af sæson 2. Som er under jorden. Som er under jorden. Eller meget langt over jorden. Det kommer an på, om vi er heldige nok. Vi kunne også slå telt op på taget og filme det derinde. Vi kunne også lade være, men altså, det kunne vi gøre. Donere til et telt? Ja, jeg har et telt. Okay. Men ellers er der også en masse andre projekter, vi har tænkt os at lave. Jeg tænker måske, kan du huske den urtegryde, vi har taget? Ja. Jeg tænker, at vi kunne lave noget nyt med det, fordi jeg har fået nogle specielle urter. Hvor min telefon, så kan det finde klip af det. Og så videre. Så jeg tænker, at vi kan lave noget urtekog på et tidspunkt. Og så har vi jo også snakket om, at vi vil lave noget... Vi vil tage ud og fiske måske, ikke? Præcis. Og fange en masse store fisk. Og lave noget tørret fisk. Og så kan vi måske lave et giveaway på noget tørret fisk. Så det kunne være ret sjovt, tørret og røget fisk. Det er nok ikke laks, vi strikker mere karper og gede og så videre. Det er jo så man ellers lige kan finde i kloakken. Præcis. Vi kan også lave tørret ål og røget ål. Men altså, hvis I har et produkt, som vi gerne vil have, vi snakker fermenterede ting, vi snakker tørrede ting, vi snakker røde ting, alting, kogte urter, så skriv en besked til os, så gør vi det for jer til den beskedne pris af 25 kroner, plus hvad det koster at købe ind til det. Skal vi ikke sige det? Jo, jeg vil lige se, om jeg kunne finde sådan en klip der, hvor vi... Med urtegryden. Præcis, men det er faktisk lidt tough. Ja. Jo, her. Vi skal se. Tur det urt. Her der er vi lige i gang med at koge her. Jeg tror ikke, man kan se det. Jo, det kan man godt, Det virker fint, jeg kunne se det før. Vi ser her, der er rimelig godt tryk på. Den er pænt varm, og vi er ikke sikre på, at det skal være sådan. Sådan der. Ja, men, og der kogte vi jo nogle urter. Det tænkte jeg, vi kunne gøre igen. Præcis, og det var noget af en svejlertur, for det begyndte også at regne. Og så måtte vi slå en præsending op. Og vi blev angrebet af folk, der kastede med mudder og sådan noget. Så det var ret fjollet. Det var ret fjollet, ja. Altså, det gjorde vi ikke, men altså... Det gjorde vi. Ja. Så ja, jamen, det skal vi til at takke af for nu. Nu skal vi også snart til undervisning. Ja, det tror jeg passer godt. I kan se frem til afsnit snart igen, hvor vi er nede i det rigtige hjørne. Og ellers så må vi vel takke af nu. Ja. Jamen, tak for det. Er det slimet? Velkommen til sæson 2. Er det slimet? Det er slimet. Slimet. Ondt i mine mavemuskler. Berle, han er lige blevet slået. Det ved jeg ikke. Iste. Hej.